Mange unge bruger ferien på et sommerferiejob, men det er langt fra alle, der har styr på deres rettigheder. Mange unge debuterer på arbejdspladsen på en alder af 13 år, uden at kende til deres rettigheder, når det kommer til løn og arbejdsvilkår. Man må for eksempel kun arbejde 2 timer på en helt almindelig hverdag, man skal få mindsteløn, og man skal få tillæg i forhold til de dage og tider, man arbejder. Jeg har aldrig nogensinde fået en arbejdskontrakt eller en lønseddel, og jeg ved ikke, hvad jeg får i løn. Jeg bærer mere end 12 kilo, og jeg arbejder op til 7 timer på en almindelig hverdag. Andre unge, som står i samme situation, bør kontakte HK Hovedstaden. For os i HK Ungdom, når vi tager ud på blandt andet handelsskoler eller deltager i jobpatruljen, det er sådan set, at rigtig mange unge mennesker ikke aner noget som helst om deres rettigheder. Der bliver løftet forkert, til trods for, at arbejdsgiver ofte faktisk har meddelt, hvordan man skal løfte. De ved ikke, hvad de skal have i løn. Der bliver ikke tjekket deres lønsedler. De ved ikke, hvor de skal finde lønsedlerne henne. Og generelt set, så kan man bare sige, at det er noget, som der kan rettes meget op på. Og her der har forældrene altså også et ansvar.